August og september er svampetid i Nationalpark Thy. I klitplantagerne, som her ved Tved Plantage nær kirken, kan man finde de fine gule kantareller. Medbring kurv og en lille børste samt en kniv til at rense svampene. Brug aldrig vand. Kantarellerne er lette at kende, i det overgangen mellem lameller og stok er glidende. I plantagen findes også spiselige rørhatte. Skær svampen igennem og undersøg, om der er ormeangreb. Af svampen kan man for eksempel lave suppe og stuvning. Svampe egner sig fint som tilbehør til lammekød. Prøv at lave en ret med lammekoteletter og forskellige rødfrugter som for eksempel kartofler, jordskokker og pastinakker, som skæres i stykker og kommes i en gryde med lidt vand. Rødbederne skæres i skiver til stegning. I Nationalparken anvendes nogle steder får til at pleje lyngarealerne. Hos slagtermester Søren Jensen i Vorupør kan man købe lammeudskæringer af disse dyr. Lammekoteletterne kan krydres med salt lavet på ramsløg, der har en fin smag af hvidløg. Ramsløg findes ved bålpladsen tæt ved Tved Kirke. Drys eventuelt timian eller hakket persille på lammekoteletterne. Koteletterne steges i smør eller olie sammen med rødbederne. Grøntsagerne koges til mos, som røres op med en klat smør og smages til med salt. Retten serveres med stegte svampe og nydes på bålpladsen, hvor der er borde og bænke samt en legeplads til børnene. Syltede svampe. 1 liter svampe renses og skæres i mindre stykker. Til syltelagen skal du bruge knap en halv deciliter vand, 1 deciliter kryddereddike, 1 spiseskefuld olie, 1 chili, 2 fed hvidløg, 5 peberkorn, et laurbærblad og 1 teskefuld salt. Svampene koges ca. 10 minutter i lagen sammen med krydderierne. Derefter hældes svampene på et rent sylteglas. Svampene skal trække en uges tid. Syltede svampe smager rigtig godt til forskellige kødretter og på steger.